Nå, hej børn. Ja, okay. Ja, så sidder lidt stille. Ja. Hvad siger I til, at jeg spiller en af mine sange for jer? Ja, hold da. Jamen, det tror jeg så, jeg vil gøre. Jeg har drukket 15 øl, da jeg skrev den her sang. Skrev den her sang, skrev den her sang. Jeg har drukket 15 øl, da jeg skrev den her sang. Syng så med, børn! Hvad er det lige, du har gang i? Jeg vil jo bare have noget indflydelse. Ej, du sidder og ligger og drikker foran børnene. Jeg er jo bare en lille en, jo. Du er fyret. Jamen, altså, jeg har jo ikke gjort noget galt. Jeg har jo bare...